står jo her på den her station, som kommer til at hedde København Syd metrostation. Og for mig er det meget vigtigt, at man havde en meget, meget klar identifikation af, okay, vi er på den her station. Altså, den ligner ikke de andre stationer. Den har en klar, sådan en, det man kalder wayfinding-karakter. Altså, man kan ligesom se, okay, vi er her. Og så vil jeg også gerne have, at med den her station, at det også var at bruge et af de, hvad skal man sige, klassiske komponenter i en station, nemlig uret. Fordi det er jo ligesom en klassisk ting, vi kender fra stationer og fra steder, hvor man skal nå et eller andet, eller lufthavne osv. Og så tænker jeg, at vi skal lave ligesom et anderledes ur, og jeg har altid været meget optaget af tid i det hele taget, og så tænker jeg på det her fantastiske tradition, der er for at lave astronomiske ure, men så lave et astronomisk ur på en ny måde. Ja, det har vi så, så udviklet sammen med Anders Bo Nielsen, som har et firma, der hedder Velodromo. Og ja, og så nu er det ligesom lige kommet op at hænge her i den her uge. Hele stationen er blevet klædt med terracotta-plader, som er i 7 forskellige blå ralfarver, som jo er ligesom sådan en form for himmel, kan man godt sige. Omvendt himmel. Og så det her ur, som er med faktisk et sådan slags robotur, sådan en ny måde at lave et astronomisk ur på, som som så også er beklædt med bladguld og med stjernetegn på bladguld, som så også giver sådan en helt anden taktilitet til stationen, som man ikke oplever andre steder. Og så selvfølgelig også det her med uret, som på en måde peger på også, hvad skal man sige, uendeligheden på en måde, eller det, hvor små vi egentlig er, og slap nu af. Altså det, der er faktisk, vi er jo bare en lille bitte ting i universet. Og det tror jeg godt, vi godt kan bruge, at vi ligesom vi lever i det her fantastiske univers og bliver gjort opmærksom på, ja, netop at der er også andre ting, som man skal huske på, måske lige at stresse over. Det gør måske ikke så meget, man glemte pasta, købe pasta til aften eller hvad man nu skal, kartofler. Og, ja, så alle de her sådan små ting, som måske går og stresser os. Men vi skal huske det måske på nogle større perspektiver. Så det er og på hinanden og på den her fantastiske planet, vi bor på også.